Man får ret tit det der spørgsmål, når man lige har fortalt, at jeg studerer interaktiv design. Nå, ej, det lyder spændende. Sådan, men hvad er det egentlig? Men, og det er også lidt svært at forklare, men det, jeg plejer at sige animation eller lyd og billeder i bevægelse og grafik til interaktive medier og til tv. Så jeg plejer at fortælle, at jeg er en slags grafisk designer henvendt til internettet. At vi laver hjemmesider og spil og sådan noget til nettet. At man laver interaktive ting, hvor en grafisk designer kun er sådan, kan man sige, tryksager og sådan noget. Ja, interaktiv design, det er jo alt design, hvor der er noget interaktion, plejer jeg også at sige. Og så er det noget, hvor at beskueren er med på den ene eller den anden måde. Det kunne for eksempel være, ved at du trykker på en knap på en hjemmeside, så får du et resultat ud af det, i forhold til, hvis du bare trykkede på et billede, så vil der ikke ske noget. Det er det svar, du får, når du gør en handling. Så også for eksempel på mobiltelefon, der er alle de knapper der, men de vil ikke bruges til noget, hvis ikke du fik et resultat ud af, når du trykkede på hver af dem. Altså, jeg plejer at sige, at jeg synes, sådan, det ligger lige på der kryds mellem det kunstneriske og det tekniske. Så det er sådan, jeg plejer at sige, at det er noget med web, og det er noget med grafisk design, og det er noget med motion graphics, og jeg plejer også at sige musik og rytme og sådan noget. Så det spiller jo alt sammen sammen. Sådan samspiller mange forskellige ting.